Velkommen til Flintholm House, hvor Steen Jensen-gruppen har renoveret ca. 6.500 kvadratmeter fordelt på 5 etager. I forbindelse med afleveringen vil vi gerne tage en tur med igennem på fjersalen, hvor vi starter med tekøkkenerne, tager en tur igennem kontormiljøet og slutter på toiletfaciliteterne. Her får I en tur rundt i et af køkkenerne, vi har monteret på denne her etage. Det her er det store køkken, moderne, funktionelt og indbydende. I kontorområderne har vi slebet og behandlet gulvene, lagt nye gulvtæpper. Vi har revet vægge ned, lavet ny indretning, sat nye vægge op. Vi har også tilpasset alle elinstallationer, lavet ny belysning. Vi har opsat nye AV-installationer. Vi har sprøjtlakeret eksisterende glasvæg for at genbruge. Vi har renoveret toiletfaciliteterne med nye klinker, malet væggene, sprøjtmalet eksisterende døre og karme, snekkereret møbler over toiletterne, nye toiletter, håndvaske, alt i armaturer, nye spejle. Kort sagt, vi har totalt renoveret 5 etagers kontormiljø fra gulv til loft, og resultatet er vi utrolig stolte af. Jeg håber, I har lyst til at blive hængende og se videoen færdig, hvor der er nogle flere eksempler på de ting, vi har lavet. God fornøjelse. Tak fordi du kiggede med. Vi i Steen Jensen-gruppen er klar til at hjælpe dig med dit næste projekt, så tøv ikke med at tage fat i os.